alle sammen, og velkommen til Laks Study. I dag skal vi lære om tang og dets egenskaber. Tang gavner vandet. Det er med til at rense vandet. Det optager nitrat og fosfat, som er de stoffer, som forurener vandet. Fosfat er primært stoffet, som begrænser planteproduktionen i vandet. Dette betyder, at planternes vækst afhænger af fosfatmængden, selvom der er overskud af kvælstof. Fosfat kan opsamle sig i store mængder gennem flere år. Grundet dette kan der gå lang tid, før der ses fosfatudledning. Sedimentlaget er blandt andet lagret af jern i oxideret form Fe3+. Det vil frigive fosfat fra havbunden, fosfatsamling under iltfattige tidspunkter, for eksempel om sommeren. Dermed reduceres jern i oxideret form fra Fe3+ til Fe2+. I vand er nitrat, som opstår, når fisks ekskrementer bliver omdannet. Fisks ekskrementer indeholder ammoniak. Når ammoniak kommer i vand, bliver det spaltet ved optagelse af H+ til ammonium. Tangen kan optage ammoniumionerne og nitraten i vandet, og på den måde renser tangen vandet. Samtidig omdanner tang lyset fra solen, CO2 og vand til ilt ved fotosyntese. Nitrat er vigtig næringsstof for plantelivet i vandet, men der kan også blive for meget. Hvis det sker, kommer der øget algevækst i åer, søer, fjord og hav, og det kan ende med at bruge alt ilt i vandet. Dette kaldes iltsvind. I 1997 oplevede Mariager Fjord iltsvind efter en meget vindstille og tør sommer. Der var altså så meget nitrat og fosfor i fjorden, at planterne ikke kunne nå at optage, og derfor døde fiskene af det.